Hej, jeg hedder Jørgen Werenberg, jeg er fra Human Advisor. Velkommen til vores lille lynkursus i russisk, hvor vi har samlet de 10 vigtigste ord, som du kan bruge, når du skal møde en russer. Når man møder en russer, er det vigtigt at kunne sige goddag og kunne præsentere sig. Vi starter med, hvordan man siger goddag. Goddag på russisk hedder Здравствуйте. Når man skilles, er det godt at kunne sige farvel på gensyn på den rigtige måde. Og på russisk hedder på gensyn До свидания. Når man møder en russer, så kan det ske, at man får forskellige ting. Et visitkort, en gave eller noget andet. Og har det vigtigt at kunne sige tak. Og tak på russisk hedder Спасибо. Når man så siger tak på russisk, eller nogen siger tak til en på russisk, vil man altid få modsvaret, det var så let, velbekomme, og det hedder Пожалуйста på russisk. Så de hænger sammen i par. Спасибо, пожалуйста. De helt små ord på russisk er også vigtige. Ja og nej. Ja på russisk hedder da, nej hedder нет. Når man mødes med en russer, er det godt at kunne sige, det var hyggeligt at mødes. Det siger man på russisk, очень приятно. Så når man mødes og siger, здравствуйте, kan det svare sig, очень приятно. Når man mødes med en russer, er det vigtigt, at man kan præsentere sig på den rigtige måde. Sige, hvad man hedder og hvor man kommer fra. I præsentationen, jeg hedder Jørgen, siger man, меня зовут Jürgen. Og når man fortæller, hvor man kommer fra, siger man, jeg er fra Danmark, jeg из Дании. Eftersom det her er et meget lille kursus, er det meget godt at kunne runde af med at sige, jeg taler ikke russisk, я не понимаю по-русски. Vi håber, I kan bruge det til noget, og husk, I altid kan nå os på www.humanadvisor.dk. Ha' en god dag.